Så. Gør vi. Eller det gør vi ikke helt endnu. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal til Linköping og besøge opad. Til Sverige. Det glæder vi os til. Og vi filmer lidt på vejen. Så skal vi med bussen først. Til København. Så tager vi Compound-Expressen. Og så skal vi med båd også, så skal vi med tog senere, og så kommer vi til at tage alle transport. Nej, vi skal ikke med fly. Nej, vi skal ikke med fly, det er rigtigt. Ja, min mikrofonholder er gået i stykker, så det bliver sådan her. Så jeg vil bare lige sige, at vi er på vej til Sverige. Til Linköping for at besøge Marstruds veninde fra Spanien, Alba. Og så skal vi være i Linköping et par dage, og så skal vi til Stockholm bagefter. Og vi glæder os meget. Og nu er vi på færgen på vej til København, hvor vi også lige skal have lidt tid. Og så skal vi med tog fra København til Linköping bagefter. Så det bliver den her tur. Det er den anden vej til venstre her. Så det er lidt sådan, altså ikke lige der bungalows, men en af de hus der. Det var her, hvor jeg cyklede efter en hjemmeisvogn i sådan 10 minutter. Cool story. Så Frederiksberg Slot. Jeg er lige et billede der. Nej. Det var bare lige for at sige, at nu har vi også været i Malmø. Vi har allerede spist den. Ja, vi har spist den bedste. Ja. Altså, jeg er overbevist om, at den er bare den bedste. Men det finder vi ud af. Ja. Og så er vi nu på toget til Linköping. Det tog, vi skulle have været med, blev aflyst. Så det er egentlig det her tog, vi skulle have været med. For at fortsætte det næste, der var. Nu er vi på vej. Lækker. Lækker af. So went to Malmo. See who we found. We found a random Spanish girl lost in Sweden. I'm so happy. Just scream. But it's like nice and cozy. Yeah, I mean because we don't. How was the location? And he was not leaving. So yeah. Then I answered. Yeah. We were in like a big tent called the Turkish tent. And then all that, like we were all sitting on the floor and there were some people behind us and they had a puppy. Born ready. I just always do it here just in case.
No, it's stuck. Oh, okay. There we go. Do you need some more oil? No, it's fine. We're safe. When he has behaved. When he's been a good boy all day, then he gets a kiss.